Vi skal tilbage til rollen som protestparti i virkeligheden. Jamen, man har aldrig været et protestparti. Man startede med at have et sammenhængende program, hvor der var taget stilling til alle enkeltheder. Vi ville lave samfundet anderledes, fordi dem, der nu sidder derinde i Folketinget undermålermæssigt og ødelægger tilværelsen for danskerne, der kunne være langt, langt bedre med nutidens gode teknologi og dygtige danskere. Så i stedet for, så får vi tingene ødelagt, sådan som de andre partier, og derunder Fremskridtspartiet, i dets nuværende jammerlige og ynkelige forfatning. Men er sandheden ikke i virkeligheden, at Pia Kjærsgaard har formået at hegne de kernevælgerne i Fremskridtspartiet ind med de holdninger, hun har til for eksempel EU-spørgsmål? Nej, det er endnu værre. Hun har formået at indhegne de 7 folketingsmedlemmer fra Fremskridtspartiet, sådan så at de er pianister fuldt og helt i liv og sjæl. Nu gik du jo under din jubilæumstale pludselig ind på en linje, der hedder positiv EU. Ja, ikke pludselig. Det overrasker dog alligevel folk, at der har hørt din tale. Men kan man sige... Det er fordi, der ikke er nogen, der har ville høre på mig. Jeg er gået ind for Europas Forenede Stater fra 1938, og jeg har aldrig været ude af spor. Okay, men kan man ikke sige, at det er en farlig kurs at komme ind på, fordi mange fremskridtsvælgere jo vel er kritiske over for EU? Det tror jeg jo, at det ikke. Du hørte måske bifaldet fra fremskridtsvælgerne. Altså, der er nogen, der tror, at de kan redde sig nogle stemmer ved at sige nej, fordi de resonerer på den måde. Halvdelen af befolkningen siger nej, og 3/4 af folketingsmedlemmerne siger ja. Altså får man flere stemmer ved at sige nej. Men at drive politik på denne skændige måde, hvor man bare er ude på sælet, hugge nogle stemmer til sig, og jeg tror jo, at det ikke er en døjt på, at Fremskridtspartiet vinder stemmer på at sige nej. Jeg tror, at Fremskridtspartiet vil vinde mange flere stemmer, hvis Fremskridtspartiet bliver et ja-parti. Har Fremskridtspartiet en fremtid under den nuværende ledelse? Altså, man kan selvfølgelig altid håbe på, at der kommer mirakler, men som de fører i øjeblikket, så er det jo en døde mand og døde kvindekurs, de fører. Tak skal du have, fordi du kom. Søndagsmagasinet har brugt den tildelte tid, men vi er tilbage igen med reportager og baggrund næste søndag. Inden vejrudsigten skal vi lige have kigge på, hvad horisont byder på i morgen.